Jeg har egentlig vokset op her på Tommeråse, og jeg synes egentlig bare, at det vil være fedt at hjælpe til og ligesom være en del af det her med at gøre det fedt for børnene, fordi jeg synes også altid, at børneoase har været mega fedt at være på. Ikke bare dig og mig, verdens skabning er lige der i Guds hjerte. Jeg har været børnegruppeledere i mange år efterhånden. Jeg har altid haft en stor fornøjelse i det. Det er utrolig nemt. Hele teamet omkring børneoase er bare så gode til at planlægge det. Det er nemt bare lige at komme, plotte ind i en gruppe, hjælpe med at skabe rammer for børn, både i ens egen menighed og på tværs af menigheder. Det er en super måde at være tæt på vores egne børn, og på menighedens børn, og på børne- og ungdomsbevægelsens børn. Ikke bare dem vi er, lige her. Det store. Og vi får simpelthen så meget med. Men det vigtige at sige, det er bare så nemt, og det er så berigende. Ja.